Der var jo egentlig på vej i isolation. På grund af det der slagsmål? Ja, og for at beskytte ham. Han smadrede jo et par stykker, og det har jo ikke gjort ham mere populær blandt de andre indsatte. Nej. Jeg var både skidefuld og skidevillig, så jeg begyndte at køre videre. Og bedst som kødte, hun blev med at klare. Ved du, hvor fanden du bliver med at gøre det her gang på gang? Ikke kræft. Slip mig fri for fanden! Fik der flere spørgsmål, så lad os komme i gang med dagen. Hvor er Morten henne? Morten er desværre sygemeldt. Det er noget med hans ryg, men vi arbejder på at løse det. Jeg kan huske, at jeg så dig første gang.